with me too. I ran so far and so fast that pretty soon I was all by myself, which was a bad thing. Bubba. Bubba was my best good friend. I had to make sure he was okay. Hej, ja, jeg kommer altså lige ind en gang. Så, hvad er det, du har med? Nå, det er bare lidt tæpper og lidt forskelligt til frelsens her. Jeg synes sgu, det er så overfladisk at have så meget liggende derhjemme, og det er faktisk noget, jeg har gået og tænkt rigtig meget over her på det sidste, men det kan du selvfølgelig ikke vide, fordi at du ringer jo aldrig tilbage, så. Hvad vil du have, jeg skal sige? Hej, jeg har ikke lyst til andet end at ligge på sofaen. Hej, jeg er blevet fyret fra mit arbejde. Hej, jeg kan ikke betale mine regninger. Hej, min bil ligner en lort. Hej, jeg er ikke nogen veninder. Ved du, hvad jeg synes, der er interessant, Anne? Jeg synes, det er interessant, at du siger, at du ikke har nogen veninder. Ved du, hvorfor jeg synes, det er interessant? Fordi lige her foran dig, der står der en veninde, der prøver at snakke med dig, og så siger du, at du ikke har nogen veninder. Du ved jo godt, hvad jeg mener. Ved du, hvad jeg tror? Du vil slet ikke have hjælp. Du vil bare sidde derhjemme med din egen lille medlidenhedsfest. Ved du hvad, Anne? Du er et fucking røvhul. Nej, stop det der. Stop! Ved du hvad? Ved du hvad jeg er? Jeg er livet, Anne. Jeg er dit liv. Generer jeg dig, hva'? Generer livet dig? Ved du hvad? Livet kan skubbe dig rundt, Anne. Livet skubber dig rundt. Vil du lade dit eget liv bide dig selv i røven? Jeg prøver for helvede at få dig til at slås for dit lorteliv, Anne. Men du vil ikke. Kom nu. Kom nu, Anne. Jeg er dit fucking lorteliv. Kom nu. Prøv at høre her. Du mistede Trine, okay? Men der sidder en anden bedste veninde lige foran dig, hvis du lægger mærke til det. Du er nødt til at stoppe det der med lidenhedspis, ikke? Jeg gider ikke hænge ud med folk, der siger, det er hverken der er noget galt med, for det er dig, der er problemet, Anne. Men det er også dig, der er løsningen. Er du med? Jeg savner hende bare. Jeg ved det godt, Musi. Jeg ved det godt. Anne, vask dit hår. Seriøst, du bliver virkelig nødt til at vaske dit hår.